Vi er i omklædningsrum med... hold op, jeg har helt lyst til at filme hende for, men det kan jeg ikke få mig til. Okay, så det her, det kræver måske lige en lille forklaring. Vi havde lidt på sidelinjen gået og fulgt med i, at Jesper Lindstrøm, han gik og vandt Europa League. Og han havde så åbenbart også gået lidt på sidelinjen og fulgt med i, at vi var i Afrika og vandt en ged. Jeg ved ikke lige, hvad der er fedest. Men da vi hørte rygtet, så tog vi selvfølgelig kontakt til ham og spurgte, om han ikke kunne skaffe billetter til sæsonens fedeste kamp mellem Frankfurt og Bayern München. Og det kunne han selvfølgelig godt. Så vi lejede en bil. Ej, lidt federe, mamme. Okay, så snakker vi. Det er sgu da Tyskland. Og så kørte vi ellers afsted mod Frankfurt. Ej, hvor er den fed, den map her. Frankfurt mod Bayern München, Jesper Lindstrøm. VIP dagskort. Han får 2 billetter af dem til hver kamp, og vi har fået dem. Det her, det er for fornemt. Lad mig lige prøve at se. Ej, der står der Rowell. Nej. Række 2. Det er eddermame med fornemt. Jamen, det er fantastisk og endnu bedre. Vi fik en lille hyggepose, hvor vi skal lige se her. Det er første gang, vi møder Jesper. Han er virkelig, virkelig rart menneske. Marabu, daim, koldt vand. Ej, en bæks, momme. 2 bæks fik vi. Ikke fordi jeg ved noget om det, men det er en rigtig, rigtig god øl. En rigtig, rigtig god øl. Ej, og sød hund. Så du hunden, momme. Den hed... Pico? Nej, Nico. Den hed ikke Nico. Isco. Den hed ikke Isco. Nej. Kiko. Et eller andet. Isk. Den hed et eller andet i hvert fald med I og O, tror jeg. Igro. Det hedder ikke mikro. Men klokken er mange, og nu skal vi finde et sted at sove. Vi skal sove i bagagerummet, så vi er friske til kamp i morgen. Og om præcis 24 timer, der er kampen lige slut. Skal vi bare holde her? Ja. Yeah. Ej, hvor er det creepy, kan du se det? Der ligger bare sådan en fod i forruden der. Jeg tror, jeg kigger på os. Ja, det tror jeg. Ej, hvor er det creepy. Men vi har fundet et godt sted her og sove ved siden af nogle andre, som også ligger og sover her. Så er der en seng, der bliver rullet ud. Kom. Og så kan du stå op af sig selv. Prøv at se. Det er delen noget med smart. Luksus! Altså, jeg ved ikke med dig. Mommi, du har smadret en øl eller hvad? Nå! Men jeg er ikke for fin til at drikke sådan velkommen til Tyskland. Nej, jeg kommer. Og hvis der er lidt øl i bilen, det føles du ikke at... Det er jo ikke min side, så det er lige din side. Tak. Og skål. Skål. Den smager dejligt. Det smager bare lidt bedre, når man lige har fået den overleveret af Lindstrøm. Mommi, vi skal lukke dørene. Bæks. Bæks. Vi har lagt Azarte i bilen, og akrobatiske momme, han har sgu lagt hovedet ned i den anden ende. Han ligger dernede med hans sure, sure fødder. Helt heroppe, prøv lige at se. Ej, få dem væk. Har du noget at sige, momme? Godnat. Nu vil vi lægge os til at sove. Uret er sat til om en halv time. Det skulle da ikke sat til om en halv time. Det var en fejl. Uret er sat til i morgen klokken 7, jeg er blevet overtræt. Hold kæft! Så undskyld, at vandet er varmt ind i bilen. Det er slet ikke til at sove i det her, der er 35 grader. Vi er lige blevet nødt at tænde bilen på højtryk. Altså, det er helt galt, Mathias, det her. Må man lægge ud dernede? Jeg har fået kælderen hernede. Spørg lige, om jeg har sovet dårligt. Om jeg har sovet dårligt? Altså, jeg har aldrig nogensinde fået så dårligt, som jeg ikke kunne lukke et øjenat, og jeg ligner en ristet ørkenrotte lige nu. Det har pis regnet i nat, og det larmer altså på sådan en biltag her. Vi skal ikke brokke os, vi skal op og i gang. Vi har gode billetter her og drømt hele natten om, jeg skal ind og se Frankfurt og Jesper Lindstrøm score et par basser. Mamma, jeg lægger stadig ned i kælderen. Mamma, kan du så komme op? Yes! Det her, det blev min nye favoritnøgle. Jamen, vi skulle have børst tænder og sådan noget, og det her, det er ulideligt, fordi vi har jo intet vand rigtigt til rådighed. Det er jo ikke sådan, vi kan gå ind og tage en skyller eller noget. Det er der ikke nok at vide. Der er masser af vand her, der har lige regnet, som sagt. Op! Hallo, gute morgen. Hold da kælderen lukket. Det er der Deutsche Polizei, det der. Der er der 50 hollandske vogne. Hello. Mitarbeiter. No, we know Jesper Lindstrøm. Vi er kennen egne spiller. Kan mitarbeiter, hvor de kender en spiller fra Frankfurt? This is the parking. No. Ja, this is the parking. Herzlich willkommen. Så satan, giv den noget gas. Vi er på vej ned i parkeringskælderen, hvor spillerne også kører ned. Der er pladser, mommy. Der er satan af med plads. Hold da, kælderen lukket en lækker. Hvor er Lindstrøms bil? Can we go up there? Yes, just go up. Thank you. Ej, prøv lige at se, så store parkeringspladser de laver. Det er fordi, de ved, at vi kommer i lækre biler. Jeg tror ikke helt, Pat, du kan lade dig at kende Audi nu, fordi prøv lige at se det her. Eventuelt, så kunne du holde en lille knallert bag vores bil nu, fordi jeg har lavet god plads. Det her, det er det største. Det er det vildeste, jeg nogensinde har prøvet. Ej, hvor er det en vild indgang, det her. Så stormer vi, mamma. Yes. Ja,
Ja, der var godt nok lille problemer, hvis man er størrelse rigtig mand, så er de åbenbart ikke lige klar med dem, men... Hallo, han har fået sin lettesrumtrøje. Hold da kælderen lød med mig, overvej det lige. Og nu skal vi over og ind i den bedste lounge, der er på hele stadion. Ja, det bliver legendarisk. Hvor er den fed, den her trøje? Også. Yes. Thank you. Is this one of the best? You're in the player area. Ja. Altså, som hun selv sagde, I med spillerne, det får sig ikke bedre. Det her, det er det sygeste nogensinde, vi kommer op nu, er det herinde. Det tror jeg. Altså, hvad er det her? Wow. Det er sygt. Hvor er det sygt? Ej, er det vores pladser hernede? Wow. Okay, det er faktisk et virkelig flot stadion. Det her, det kan jeg rigtig godt lide. Jeg tror ikke rigtigt, det er gået op for os, hvor vildt det her egentlig er. Det er topkamp hernede i Tyskland. Altså Bayern München. Måske det bedste hold i verden mod Frankfurt. På Frankfurts hjemmebane, at det bliver ikke meget større. Jesper, Jomme, tusind tak for det. Ej, det er alt for vildt det her. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Og vi bliver faktisk også nødt til lige at nævne det der med, at vi tog de her billetter fra hans familie, der også var hernede. Det er faktisk en lidt sjov historie, fordi det er jo egentlig familietribunen, det her til spillernes familie. Og så er vi endt med at tage den fra Lindstrøms rigtige familie, som sidder et eller andet andet sted på stadion nu. Jeg ved faktisk ikke, hvor de sidder, men jeg tror også, de sidder okay, håber jeg. Nej, vi tog dem ikke. Vi fik dem tildelt, og jeg har aldrig været så glad. Vi skal ind og have noget. Det er ligesom running sushi. Det her, det er running food, mand. Lad os komme ind. Det er flygel, de serverer. Flygel. Danke schön. Det er så pinligt at komme sådan nogle steder her, når vi ikke har styr på noget som helst. Der er Pepsi Max og øl. I champagneglas. Ja, hej. Hallo. How are you? Special area. Okay, vi kommer ind og sidder, hvor der er bånd. Det kan jeg godt lide. Vi kommer ind til familierne. Vi kommer ind i special area, hvor der kun er 30-40 af de helt specielle. Selv spiller i dag. Må man sætte dig ned til plads? Hvad med drikkevarer? Hallo. Coca-Cola Zero for me, please. Og så et glas af wine for ham, please. Yeah. Jeg skal lige have lidt vin. Ej, hvor er det nice, det her. Det er så godt, det med her. Thank you. Are you vlogging the match? Ja. Yeah. Yes, we are. Jeg kan bare mærke, lige præcis fra i dag, der er jeg blevet Frankfurt-fan. Altså, den her klub, der er så meget stil over. Hvis man havde været dumt svin, så havde man bare på hovedet. Ej, hvor er jeg spændt. Det er Jesper Lindstrøm, tror I. Jamen, det var... Jamen, om du er derfor, du kunne få den tidligere. Men jeg smider ikke lige trøjen her, tænker jeg. Det er sådan lidt uhøfligt. Så fyr. Nu tror jeg, hvis Bayern kommer ud til opvarmning. Hold nu op. Prøv lige at smage sig ind her. Mm. Er det en radler? Det er min yndlingsradler. Jeg elsker det. Det er min yndlings. Mm. Det er så en halv citronsodavand, en halv øl. Vi er kommet ned til vores pladser, og prøv lige at se de her luksussæder. Det er ligesom en biografsæde, det her. Ej, hvor sidder jeg godt. Ej, det er fandme så.
Frankfurts fans i medgang og modgang, og det er sådan, det skal være. Okay, stop lige en halv. Den thumbs up var eddermame ikke på grund af det kæmpe, store, fuldstændig sindssyge nederlag, de led til Bayern München. Jeg tror mere, det var fordi han tænkte, åh, sejt, jeg kommer med i en Pellugum-vommelvlog. Det er lidt blæret. Jeg viser min mor og far det. Men efter kampen, så gik vi faktisk hurtigt ned og mødtes med Lindstrøm, og han var så sød at give os hans kamptrøje, han havde spillet med, og så fik vi selvfølgelig også lige en lille krusedulle på den. Det er sådan en rigtig fan, det her. Og nu ved jeg ikke engang selv, hvordan det ser ud. For muse. Mine damer og herrer, den har I faktisk mulighed for at vinde, så hvis I har lyst til det, så skynd jer at hoppe ind på Instagram. Der er link nede i beskrivelsen, og så laver vi simpelthen en giveaway på den her trøje, hvor en af jer har mulighed for at vinde den. Vi købte 4, eller vi købte 3 og fik så en ekstra. Vi skal give en af dem væk på Instagram. I en konkurrence. Hej. Vi er i omklædningsrum med... Hold da op. Jeg har helt lyst til at filme den for, men det kan jeg ikke få mig til. Ej, lidt for kort, så! Ja, sauna, dampbad, så er der sådan en iskammer herinde bag. Så har du tigråbet, du. Altså, jeg føler lige igen, vi skylder Jesper en kæmpe, kæmpe tak. Skaffer de bedste af de bedste VIP-billetter til hele stadion med fantastisk mad, fantastisk udsigt. Resultatet er ikke så godt, men så får vi også spillertrøjen til en giveaway, som I derude har mulighed for at vinde. Så hvis I gerne vil deltage i den her giveaway om at vinde Jesper Lindstrøms originale spillertrøje, så er det ind på Instagram. Den her, den er altså luksus, og som man kan se, det dufter dejligt. Men egentlig vil vi også til at sige for den her video, så tusind tak, fordi I gad at tage med. Hvilken dag, hvilke 2 dage. Altså, vi kørte herned, ser en genial fodboldkamp, som ender lort. Men det er sådan, det er. At det var lidt dårlig start, at Bayern allerede var foran, ja, altså 5-0 i første halvleg, men de er... Så var kampen allerede ødelagt. Men de er bare alt for gode. Til gengæld, så sagde Jesper også lige, at vi skal herned en anden gang, hvor resultatet forhåbentlig er noget bedre. Det ved man jo ikke ved fodboldkampen, men man kan da have lov at håbe. Og det kan næsten ikke blive værre i hvert fald. Du skriver bare, vi er altid klar. Vi tager lige en bitte bil Kia eventuelt næste gang. Men glem ikke at smide kæmpe stort like, hvis I endnu ikke har gjort det. Og husk også at smide subscribe, det vil gøre os latterligt glade. Og ellers er der vist ikke så meget at sige, end vi ses bare i vores næste video. Adi, adi, adios!